Det her afsnit af Tweak News er sponsoreret af Labtech Data og Playgames. Playgames sælger digitale spil til PC, Mac, Xbox One og Nintendo Switch med lynhurtig levering og har spil til Steam, Origin, Uplay, Blizzard og en masse andre digitale platforme, og de er altid billigere end normalpriserne. Labtech Data er din IT-leverandør siden 1993 med erfaring inden for reparation og salg, og med 16 butikker fordelt i hele landet er Labtech stedet, hvis du har brug for hardwarehjælp eller leder efter nye dele til dit næste projekt. Følg links ned i beskrivelsen for mere information. Velkommen til Tweak News i dag mandag den 19. marts. Mit navn er Kenneth, og vi springer direkte ud i nyheder inden for hardware, tech og gaming fra den forgangne uge. Fra juni måned forbyder Google alle kryptovaluta-baserede reklamer på alle deres reklameplatforme. Og det kommer efter, at Facebook tidligere på året annoncerede, at de vil gøre det samme. Og årsagen har været, at der er et utroligt stort antal af direkte falske reklamer og forretningsmodeller, der mest af alt minder om pyramidespil, blandet ind i reklamerne, som forsøger at høste guld på den store hype, der har været omkring kryptovaluta over det sidste års tid. Google vil sortere alt fra, fordi der selv blandt de umiddelbart legitime reklamer er stor risiko forbundet med markedet, og Google ønsker altså at beskytte sine brugere imod de farer. Og meddelelsen kommer også sammen med Googles Bad Ads-rapport, hvor det kom frem, at Google i 2017 fjernede 3,2 milliarder skadelige, misvisende eller kontroversielle reklamer fra deres reklameplatforme på nettet. I sidste uges Tweak News var jeg forbi et rygte om, at ASRock skulle være på vej ind på markedet for grafikkort. Og rygtet, som blev rapporteret af DigiTimes, lød på, at ASRock skulle være på vej med et AMD-baseret kort til mining. Siden dengang er der sket lidt, og ASRock selv har frigivet en kort teaser-video, der tilsyneladende bekræfter rygtet om et grafikkort. Men stilen på både videoen og kortet i den, sammen med det faktum, at det slutter med ordene Phantom Gaming, ligger altså mining-rygtet i graven umiddelbart med et kort, der sigter efter gaming-markedet. Så det bliver spændende at se, når der kommer mere information fra ASRock om kortet inden alt for lang tid forhåbentlig. Der har den sidste uges tid været en del negativ omtale omkring Nvidia, og det hele det udspringer af Nvidias GeForce Partner Program, som egentlig ikke er noget nyt, men som flere medier altså er begyndt at grave lidt mere i. På overfladen ser programmet umiddelbart uskyldigt ud og er grundlæggende et partnerprogram imellem Nvidia og deres kortpartnere, der tilbyder fordele til begge parter i aftalen på både marketing og den mere tekniske side af udviklingen og lanceringen af nye grafikkort. Men som sagt er der altså blevet gravet lidt mere i det, primært på siden HardOCP, som skulle have talt med flere af kortpartnerne uden for referat, og efter sigende også har set den skriftlige aftale, og så kommer der lidt flere detaljer frem. For udover de åbenlyse fordele, som er i aftalen for partnerne som launchpartnerstatus, teknisk hjælp og en del af Nvidias marketingspenge, så står partnerne altså også forrest i køen, når der skal allokeres GPU-chips til salg. Men der er altså også krav for at være med, som efter sigende ikke står direkte i aftalen, men som er lavet mere under bordet. Det hedder så blandt andet, at for at være med i partnerprogrammet binder en producent sig til udelukkende om at bruge deres gaming brands på Nvidia-kort. Så Asus for eksempel kan ikke længere bruge deres Republic of Gamers brand på andet end Nvidia-produkter. Og det vil altså lade konkurrenter som AMD og til dels Intel stå ude i kulden. At tilslutte sig aftalen er selvfølgelig helt frivilligt, men flere producenter har altså udtrykt bekymring for, at det så vil betyde, at de ender med at stå bagerst i køen, når der skal købes GPU-chips af Nvidia. Og man altså derfor vil have en klar ulempe i forhold til de producenter, der vælger at være med i aftalen. Det kan i værste tilfælde ende med at skade markedet for grafikkort, begrænse udvalget af kort eller simpelthen hæve prisen for dem, da producenterne så skal til at markedsføre deres kort i to separate kanaler for at kunne sælge kort fra både Nvidia og AMD. Og hvis det er tilfældet, så er det med stor sandsynlighed lovstridigt, og om ikke andet i hvert fald utrolig dårlig forretningspraksis set fra forbrugersiden. Det er en sag med flere sider, så følg linksene i beskrivelsen under videoen for flere detaljer, end jeg har tid til at gå ind i her. Apple har offentliggjort datoerne for deres Worldwide Developers Conference, som ligger fra den 4. til den 8. juni i år. Og der vil primært være fokus på software, og det kommer uden tvivl til at være iOS 12, der vil være i fokus. Men ny hardware er altså heller ikke umuligt. For sidste års arrangement var stedet, hvor Apple præsenterede deres Apple AirPods. I år er der rygter om både en ny iPad med Face ID-kamera og en ny 13-tommers MacBook i den lidt mere budgetvenlige ende af skalaen, hvis det altså kan lade sig gøre for et Apple-produkt. Hvis du har planer om at springe med på pirateventyret, når Sea of Thieves stævner ud i dag, så er der måske for nogen lidt ekstra motivation. Udvikleren Rare og Microsoft har nemlig annonceret, at der i spillet vil være en digital skattejagt, hvor man skal finde den legendariske skat, de gyldne bananer. Er man på det hold, der ender med at vinde, kan det udløse en præmiesum ude i den virkelige verden på mere end $100,000. Over spillets første 3 dage vil der løbende blive frigivet ledetråde til i alt 15 gåder, der skal findes og løses. Og det sker alt sammen som en del af promoveringen af det nye pirat-MMO Sea of Thieves, som lander i dag til PC og Xbox One.
Desværre for os herhjemme i lille Danmark, så skal man altså bo i USA, Canada, Storbritannien, Australien, Frankrig eller Tyskland for at kunne deltage. Efter at have vundet prisen som det tredje mest sælgende spil på Steam nogensinde, og af flere omgange også har haft det højeste antal aktive spillere, foran rigtig mange andre utrolig store spil, er PlayerUnknown's Battlegrounds nu også tilgængelig i en udgave til mobiltelefoner. Den mobile udgave holder sig tæt på den fulde version og er stadigvæk lavet på Unreal Engine 4 og understøtter både 7.1 Surround og in-game voice chat. Kravene for at kunne spille med er en smartphone med mindst Android 5.1.1 og 2 GB RAM. Så hvis du har brug for at få dit PUBG fix, mens du er væk fra computeren derhjemme, så har du nu muligheden for at spille, mens du er på farten. For fans af Tomb Raider-serien af spil er der godt nyt, for det tredje spil i den nye Tomb Raider Origins-serie er blevet annonceret. Og det nye spil Shadow of the Tomb Raider lander til alle platforme den 14. september i år. Og siden det sidste spil er udviklingen flyttet fra Crystal Dynamics over til Eidos Montreal. Og det forventes, at der kommer flere detaljer om spillet den 27. april. Efter utrolig meget ballade og heftig debat omkring brugen af in-game-køb i Star Wars Battlefront 2-spillet, som til sidst førte til, at EA lukkede for alle in-game-køb, så ser det ud som om det er på vej tilbage. I en opdatering, der kommer den 21. vender in-game-køb tilbage, men på den positive side den her gang udelukkende for kosmetiske elementer. Loot crates med andet indhold kan nu kun fås via daglige udfordringer, logons, in-game milestones og lignende ting. Og samtidig bliver progressionen i spillet også tilpasset, så det nu foregår mere lineært, og f.eks. Star Cards, der kan booste din karakter, kun kan vindes ved at bruge experience points på helte, klasser eller skibe. Og det er altså et opgør med den massive kritik, EA blev ramt af, da store dele af spillet reelt var bygget op omkring pay-to-win-mekanismer, da det blev lanceret. Hvor folk simpelthen kunne købe sig til betydeligt bedre våben, evner og skibe fra starten af. Om det så er nok til at lokke folk tilbage til spillet efter den meget kritik, er altså for tidligere at spå om nu, men jeg er i hvert fald blevet en anelse mere fristet nu. Det var de nyheder, som kom med i det her afsnit af Tweak News, som altid kan finde links til alle nyhederne i beskrivelsen under videoen, hvis I har lyst til at læse mere op på noget af det. Og så er I selvfølgelig også mere end velkommen til at sende jeres tips, hvis I i løbet af ugen falder over nyheder, som I synes burde komme med i næste afsnit. Og alle jeres tips kan sendes til tips@tweak.dk. Og til at runde den her uges afsnit af, har vi selvfølgelig også vores giveaways, og den her gang har der været et Rig 400 headset på højkant fra Plantronics. Og vinderen den her gang er Allan Nissen for den her kommentar. Stort tillykke med præmien, og husk, at for at gøre krav på din præmie, så skal vi altså høre fra dig enten med en besked direkte her på YouTube, eller med en mail til tips@tweak.dk. Og hvis du ikke har meldt dig inden på lørdag, så går præmien altså videre til næste uges afsnit. Og i præmiepuljen den her gang har vi en præmie for vores nye sponsor, playgames.dk, og vi har et 200 kroners gavekort til deres webstore på højkant, så der er mulighed for at bruge dem på det brede udvalg af spil, som I kan finde der. For at deltage skal I som altid svinge forbi kommentarfeltet under videoen lige her på YouTube og deltage der. Så hop ned og lad os høre jeres mening om den her uges nyheder eller jeres seneste hardware eller gamingprojekt. Tusind tak til den her uges sponsorer, Labtech Data og playgames.dk, som I kan finde links til i beskrivelsen under videoen. Vi ses i den næste video inden alt for længe lige her på Tweak.